Touch Gloves. Og jeg ved, hvorfor han gør det der hele tiden. Kom her, sådan der. Så er du klar? Ja. Kom så, hvad kan du? Bang, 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 bang. Hvad kan du? Hvad kan du, hva? Kom så, kom så. Prøv at se, hvad jeg gør. Jeg giver dig fri slag. Kom så, kom så, slå mig. Kom så, kom så. Hvorfor går du tilbage? Hvorfor går du tilbage? Oh, oh, hvad så? Kom så, kom så. Hvad kan du? Hvad kan du? Rejs dig op, mand. Kom så. Oh, oh, oh. Kom så. Oh, kom så. Rejs dig op, rejs dig op, rejs dig op. Rejs dig op, mand. Kom nu. Oh, kom så. Kom så, kom så. Kom så. Oh. Kom så, hvad kan du? Kan du? Hvad kan du, hva? Oh! Kom så, hvad kan du? Hvad kan du, hva? Rejs dig op, mand. Rejs dig op, mand.